Hej og velkommen til episode 2. I dag spiller jeg med en af mine venner, der hedder Alexander. Vi gør Alexander. Men kommer du ikke ind? Okay, Alexander han joiner bare på et eller andet tidspunkt. Vi gør Alexander. Godt. Vi spiller Strikers. Hvad? Hvorfor? Okay. Jeg ruller lige mit gardin ned. Jeg ruller ned nu, men mit gardin er altså gennemsigtigt. Hvordan skal jeg kunne gøre det, når der står ting i vindueskarmen, jeg ikke kan lide? Til hvad et andet sted? Nå, det kan jeg bare lige dreje om. Ej, det er tre. Hvad er du, Alexander? Vi er meget gode til spejl. Vi gør Alexander. Ja. Og det er meget sjovt at vinde, fordi så får man helt vildt mange penge på. Som I kan se, har jeg over 3 millioner. Ja, det er mig og Alexanders hack, men vi gør Alexander. Han er et rumvæsen. En million og et eller andet med 100.000 mere. Kigger du på mig, Alexander? Okay. Nå.